Lad være se. Klar. Klar. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du? Læg bolden. Læg bolden. Det var godt. Klar. 1, 2, 3. Tag den så. Så godt. Så dygtig. Så dygtig, ja. Er klar? Godt. Det var så godt, må jeg sige. Skal vi prøve en gang mere? 1, 2, 3. Ej, den var dårlig. Ja, den var dårlig. Prøv. One more time. Det var godt. Ja, det var så godt. Lille mand. Så pas på. Pas på. Er klar. Hvad siger du, Asi? Hvad siger du, Asi? Er klar? Godt. Okay, og klar. 1, 2, 3.